Vest. Jeg var så tæt på at flash der lige før. Må jeg se? Nej, ikke mere. Nej, ikke mere. Yeah, just as I suspected. We need to get the power on. Nå, jeg går igen, Luca. Hvorfor? Jeg vil ikke snart. Jeg vil ikke hygge. You fucking visser. Nej, jeg fucking bjørn. Du fucking visser. Og lave et mønster til en Miku-trøje, for Luca. Jeg kan entertain dig. Nej, jeg vil... Filuka! Jeg kan entertain dig. Skal dans. Skal dans. Filuka, Skal dans. kan du lide min nye hat? Jeg kan ikke se dig, jeg er midt i et spil. Bro! Jeg kan entertain dig. Nej, vi ses, Luca. Juliane. Jeg ringer til Filuka. gutten og siger, at du er ond imod mig. Gør du det? Nej. Jeg siger til gutten, at han skal ringe til dig og sige, at du er ond imod mig. Okay, så gør du det. Jeg krammer lige en falsk en af mig selv, og ser om jeg er god at kramme. Det er jeg ikke. Jeg er lidt for blød. Se, når jeg prøver at kramme mig selv. Jeg kan ikke se det nu. Men det kan jeg faktisk ses. godt. Nej! Juliane!